Jeg går hen til læreren, og så får jeg det varmet hen ved læreren. Hvad der sker? Jamen, vores ovn, den virker ikke. Kom her, fru det Jørgen. Vores ovn, den fungerer sådan, at den kan gå nedad. Når man trykker herover, så sker der ikke noget. Lider lort. Og den kan heller ikke starte. Så hvordan starter vi ovnen? Det kan vi bare ikke. Så tager vi lige korten, ikke også? Lykke, hvad sker der? Ja, der sker det, at vi simpelthen har med at lave noget mad her. Foran noget mad over bordet her. Og så vores ovn, jeg tror, at der er et eller andet galt med den. Så vi går ned til lærerne for varme noget mad, ikke? Vi får flytte til lærerne, eller hvad? Ja. Tak den brune ko for kakaomælk. Mathias, hvad er det bedste ved at være på skitur? Ski. Det er nok alt med. Det er ski. Tog. Hoff, hvad er det bedste ved at stå på ski? Det bedste ved at stå på ski, det er at se folk, der vælter. Bare følelsen af at mærke Valdemar, der vælter, og så se ham køre i et hegn. Okay. Lykke, kan det passe, du lige har flækket en kande? Altså hvad? Så laver Peter også æbleskiver, og det bliver ikke. Så ovnen er tændt. Ja, selvfølgelig. Ah, men det var da håbløst. Hvorfor kan du ikke selv stå i køkkenet? De meldte sig. Der er ikke nogen, der har meldt sig. Der er bare nogle tegn for holdet. Skidt op, der var... Er der nogen, der har set det? Ja, siger der skal ud af en. Hvad? Altså, er det okay, de smager lidt af fløde? Jeg vil også gerne have Emil. Emil, smid din snegl. Ja. Lykke, hvad skal vi til her nu? Ævleskiver. Ævleskiver, kan du ikke lige vise den væs, du har flækket? Det var vores eneste kande. Det der sker, det er, at den er flækket og så det sker jo. Så er der altså æbleskiver. Og jeg tror, der er sådan cirka 31. For sønder med borgfest. Ja. Så har vi simpelthen kommet med æbleskiver. Altså, hvad sker der? Hvad sker der, Gustav Hyggen? Sige her til allersidst tak fordi I så med på Fulde Jørgen. Vi sidder her, det er sidste dag i hytten, og Philip Kloster er faldet i søvn på en stol, og Hoff han er blevet vækket måske, eller? Nej, du hører bare der var. Så, og det støtter du støtter jo altid Fulde Jørgen, kan man sige. Så har vi lige autoen her.
Altså, jeg sover ikke rent faktisk. Har du lyst til det? Det gør jeg ikke. I kan godt droppe det. Nå.